Velkommen til. Sara Kvist her fra Vibe of Life. Jeg tjekker lige ind med jer for at høre, hvordan du har det. Og for at sætte et par ord om den her grounding journey, som er en online begivenhed, som finder sted den 1. november, 21 dage frem. For mere end noget andet, så er vi et sted, hvor vi har brug for at komme ind i kroppen, komme ned i kroppen og være til stede i vores krop. Der er så mange af os, som går rundt og er alt for connected til vores hoved, vores sind, vores følelseslæme, men uden at være fuldkommen til stede i vores krop. Og det, der sker, når vi er forbundet til hovedet mere end til kroppen, det er, at vi lever fra et sted, hvor vi mangler vores fundament. Vi lever fra et sted, hvor de beslutninger, vi tager, ikke bliver taget fra et sted af styrke, indre styrke og klarhed, men bliver taget fra et sted, hvor det er vores følelser og vores tanker, som er det dominerende element i forhold til den beslutning, vi tager. Og når vi er der, så bliver det også et sted, hvor vi bliver overmandet af vores følelser og vores tanker, mere end det gør, at vi er fra et sted, hvor vi rent faktisk er i stand til at se, hvad der giver bedst mening for os fra et klart sted. Jo mere vi er til stede i kroppen, jo lettere bliver det også at håndtere alt det, som foregår omkring os af de her følelser og tanker, både inden i os, men også alt det, der sker i omverdenen og i livet omkring os, når jorden brænder og når det hele det falder fra hinanden, eller hvordan vi oplever det hver især. Jo mere vi er med kropsbevidsthed til stede i vores egen fysiske krop, jo lettere er det at navigere igennem alle de her forskellige elementer af forandringer, som sker i os og omkring os. Så den her grounding journey, som jeg gerne vil dele med dig, det er en 21-dages rejse, hvor vi laver yoga 5 gange om ugen. Og det bliver få minutter, altså sådan noget fra 5 minutter til 20 minutter per gang, sådan, så du faktisk kan få det integreret på en eller anden måde i din hverdag, hvis du dedikerer dig til det. Yogaen er magisk på den måde, at det skaber virkelig et fundament og et ståsted i vores krop. Det skaber dybe, tydelige rødder til, at vi mærker os selv på et helt andet plan, og til vi faktisk bliver i stand til bare at rejse os op, hvis vi vælter som kul af livet, i stedet for at knække i det. Og vi bliver i stand til at mærke de forskellige symptomer, der opstår, når det opstår i det spæde, for eksempel af stress eller andre elementer, som vi skal være opmærksomme på i vores liv. Yogaen er magisk på så mange områder, så derfor så bliver det bærende element i den her rejse, det bliver yoga. Udover det, så tager jeg udgangspunkt i energien af den gruppe, som vi er. Det vil sige, at jeg tapper ind i energien på gruppen en gang om ugen også, og laver en hard talk ud fra det, som kommer igennem som emner og temaer, som der er behov for at få taget hul på og få sat ord på. Og der kan du være en del af det, for det kommer til at foregå live, og du kan spørge ind til, og hvad det er, som du har brug for at få sat flere ord på, eller hvad det er, som giver mening for dig. Og så slutter vi ugen af med en guided meditation, som inviterer os tydeligere ind i det her grounding element af at være til stede i vores egen krop. Det fantastiske ved den her rejse er, at du kan gøre det når som helst og hvor som helst, du har lyst til. I dit eget pace, du får adgang til alle videoerne, de kommer en efter en drypvis de næste 21 dage fra den 1. november. Og samtidig så kan du få de første 14 dage gratis, så hvis du finder ud af, at det ikke er for dig, så er du velkommen til at hoppe af igen, uden at betale noget for det, hvis du ikke har lyst til det. Har du lyst til at fortsætte at være med alle 21 dage, så er du velkommen til det. Du bliver medlem af min yogaportal, som har et kæmpe bibliotek på over 100 timers samlet yoga, guided meditation og hard talks. Og der kommer i fremtiden mere live yoga sessioner for dig, som også kalder på det. Hvis du har lyst til at fortsætte hele den her rejse, så koster det 149. Har du lyst til at finde ud af bagefter, at yoga er for dig, og du har lyst til at være en del af det her fællesskab og community, så koster det fortsat 149 om måneden, medmindre du vælger en anden løsning. Du kan kigge ind på min hjemmeside og se, hvad der er for forskellige løsninger, som hedder vibeoflife.dk.
Jeg har hæftet link til rejsen, så du kan få sat nogle flere ord på og kigge med ind i, hvad det er for noget. Og jeg har også vedhæftet et link til en gratis community-gruppe, hvor der foregår en hel masse ting omkring yoga i praksis, og hvordan vi får det ind i vores hverdag. Jeg glæder mig til at følges med dig, hvis det kalder på dig. Pas rigtig godt på dig selv, og jeg er her, hvis du har brug for at spørge mig om noget, eller at du har brug for på en eller anden måde at få sat nogle flere ord på. Pas godt på dig. Du er smuk og vidunderlig og dejlig. Vi ses. Hej.